Nu kommer Krumme på museum. Den folkekære Niels Erik Schmidt, bedre kendt som Krumme fra Hjørring, får sin berømte hule udstillet på Børglum Kloster. Hej. Det var godt, I kunne komme. Det kunne vi gerne. Det er vi glade ved. Krumme er noget for sig selv. Faktisk er han så speciel, at han er blevet en kulturinstitution i sig selv. Så nu skal hans hule på museum. Og valget faldt på Børglum Kloster. Jamen, jeg vil gerne sige velkommen her til Børglum Kloster og til åbningen af Krummes hule. Det er jo lidt overrummende, at vi har inviteret mange gæster, ikke? Men det er lidt overrummende, at så mange igen er mødt op, fordi det er jo en hverdag, ikke også? Så kl. 14. Niels Erik Krumme Schmidt er kendt i hele Vendsyssel for at køre rundt med børn i Hjørrings gågader i sit lille tog. Og så er han kendt for sin hule, som få udvalgte har fået lov at besøge. Og behold bare skoene på. En af dem er TV2 Nords egen Mogens Jørgensen, der i 2001 fik lov til at kigge ind i hulen. Jeg synes faktisk, det er en fantastisk ære, at Krummer har valgt, at han vil have det her ud til os. Vi har jo heldigvis mange besøg, og vi vil jo gerne være sådan en form for kulturinstitution i Hjørring Kommune, eller i hele Vendsyssel jo. Og vi får sådan en kulturpersonlighed som Krumme til at udstille sin fine, fine samling herude. Det synes jeg er rigtig herligt. Indvielsen af Krummes hule lokker masser af mennesker til. Der er blandt skuespilleren Per Pallesen, der har kørt hele vejen fra København. Du er med til at brande den her by, og du er helt speciel. Du er en mærkelig mand. Krumme er jo vennet selv. Krumme er et menneske, han tænker selvfølgelig med hovedet, men han tænker mere med hjertet. Og hjertelige mennesker, det er noget, man ikke har så forfærdelig mange af for øjeblikket. Så derfor, når han åbner sin hule, så er der mange, der vil møde op for at hylde ham. Og snoren er klippet. Her er den så. Krummes hule på Børglum Kloster. For første gang åben for den brede offentlighed med alle de dimser, billeder og minder, som Krumme har samlet sammen gennem årene. Nu må Krumme tage turen til Børglum, hvis han vil en tur i hulen. Der er jo ikke nogen klart defineret aftale. Jeg tror, det er sådan, at hvis Krumme han siger, at nu vil han godt bruge hulen, så gør Krumme bare det. Ja, det må jeg gøre, som jeg vil. Det er altid en god ting. Med det er det blevet tid til denne uges sport.